Jamen hygge halløjsovs, og jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg vil lave i dag. Jeg tror, jeg vil lave sådan en video, hvor jeg skal tjene lidt penge og sådan noget. Og det er bare typisk, ikke? Fordi jeg har ikke, altså de sidste 50 gange, jeg har spillet det der jul på casinoet, der har jeg bare ikke fået en skid af det. Det har jeg, men jeg har ikke fået nogen bil i hvert fald. Og så selvfølgelig så er det sådan en bil, jeg købte i sidste uge. Så nu har jeg lige fundet sådan en Comet SR her, der jeg tunede sådan tredje sidst eller sådan noget. Så det er jo smukt, så jeg ved ikke, jeg overvejer lidt, om jeg skal sælge den der. Fordi jeg tror, så får jeg trods alt stadig, altså tune den anden, ligesom jeg har tunet den der. Men det venter jeg lige med. Jeg tror først, så spørger jeg lige hurtigt, det er fordi, at jeg har nemlig en bunker, der er fyldt helt op. Så det kan være, at jeg skal spørge de her, om de ikke vil hjælpe med at sælge. Problemet er det, at man skal faktisk gerne være fire mennesker for at sælge en fuld bunker. Man kan også godt være tre i de fleste tilfælde, men fordi der er ofte, hvor at nu prøver jeg bare at invitere folk til, hvad der sker. Og det kan jeg selvfølgelig ikke, fordi det kan tage. Nå, nu gik kampen ned, og så bliver det måske lidt svært. Problemet er bare lidt sådan der. Fordi der er et af setupsene, hvor der kommer tre varevogne, hvor du skal... eller tre insurgents, hvor du skal køre alle sammen hen til det samme checkpoint, før du ligesom kan få det næste checkpoint. Hvis du kun har to mennesker, så tager det sådan rimelig lang tid. Du kan også være heldig, at du bare skal have tre insurgents, der bare skal ned til det samme sted. Det kan du nærmest nå at lave alene. Ej, det kan godt være, at du skal være to mennesker også der. Og så er der en, hvor der er fire buggies, man skal gøre noget med, og så er der en, hvor der er tre monster trucks. Den tror jeg også godt, du kan lave. Det er i hvert fald, det er svært at sælge to mennesker endda i Motorcycle Club. I en Motorcycle Club kan du egentlig godt gøre det. Jo mindre du har den nede i byen og skal sælge op i Blaine County, så det er ikke altid, du kan nå det. Men fra Blaine County til byen kan man godt. Det ved jeg ikke, om man ikke fik den der. Men altså, et eller andet sted. Det tyder godt, at han ikke ved, hvordan man joiner, hvilket level han er i. Nu er det blevet et. Det kan også være, at den bare bugger for, om han ikke fik den. Hvordan kan man level 101, der ikke ved, hvordan man joiner den vej? Nå, det skal vi ikke tænke for meget over. Hvis han vil hjælpe, så er det fint. Det kræver også bare lige, at han kan hjælpe, fordi sådan, ellers så er det lidt sådan, det er svært. Sådan der, okay, sådan der. Så skal vi nok også lige invitere ham der, J-Claw, eller hvad det var noget. Jeg ved ikke engang, om han er dansker. Nej, det er han ikke. Og nu skriver jeg lige til ham der, at vi skal sælge noget bunkerstof her, sådan bare sådan ved. Nu er vi i hvert fald så, jeg ved ikke om ham der J-Claw gider at hjælpe, det er ikke sikkert han ved det. Men jeg er lidt ligeglad, okay, om jeg kun får halvdelen af det jeg sælger for, fair nok. Altså det er egentlig mest bare for at, nu har den stået her og været fuld rimelig længe, så. Altså nul penge er trods alt værre at få en tredjedel af pengene, altså det, ja. Eller, det, ja, okay, please sig at det er fra A til B, og det er ikke alt muligt. Åh, fuck, det er bare lige præcis den mission, det ikke må være. Så må ham der duden gerne komme herned. Fordi problemet er, at jeg skal... Åh, der er også mange mennesker inde og sådan noget. Det er ikke fedt, det her. Nå, men som sagt, om jeg kun får 300.000 for det, det må være, hvad det er. Altså, jeg er lidt ligeglad. Jeg har så mange penge, at det, egentlig så tror jeg ikke, jeg får brug for de her penge anyway. Men det er bare fedt at have pengene. Det er sådan, så ved man, så man ramt toppen med det her spil. Når man har grindet så meget, at det egentlig næsten er ligegyldigt, om du får penge eller ej. Så er det sådan lidt, okay, fedt. Men jeg kan stadig godt lide penge. Jeg synes, det er sådan en præstation i sig selv at sige, okay, jeg har grindet til, hvis jeg rammer 200 millioner eller noget. Det er bare mega modderagtigt ud, men det er det ikke. Jeg ved heller ikke, om jeg skal tage det som et kompliment. Der er ret mange, der ikke en skid tror på, at jeg har tjent pengene legit. Men det har jeg, okay. Hvis jeg ikke tror på det, så lad være. Men jeg synes, det er fedt, når folk tror på det, fordi det er sådan lidt... Det er lidt spildt arbejde, hvis man sådan har brugt 1000 til... Jeg har brugt langt mere end 1000 timer i det her spil. Og så... folk tror, man har snydt til det alligevel. Men jeg kan være lidt ligeglad, at folk tror. Jeg ved, at jeg selv har tjent det. Altså nu har jeg en oppresser ham der, jeg ved ikke om, nej, men så lad det være med at dreje sådan der, mand. Selvom det er fuldt ud lovligt, så. Jeg ved ikke om han flyver ned imod mine ting, eller hvad han laver, eller om han bare sådan der, jeg skal være med, og så får nogle penge. Det kunne kinda godt se ud til, at han gjorde det, ikke? Men så vil vi stadig være rimelig forsinket, og der kan være, at folk er overspringet i luften. Nu skal jeg lige tænke. Der er cirka 70.000, jeg tjener per drop, vi når at lave, ikke? Så det er sådan... Jeg tror ikke engang, jeg har betalt for supplies'en i den her bunker. Jeg tror bare, at det udelukkende er kommet fra, når jeg har fået mystery i casinohjulet. Det kunne godt ligne, at han faktisk prøver at hjælpe, ikke? Det kunne være dejligt, hvis han gør det. Altså, han tjener, det er jo motorcykelklub, så jeg tror også godt, at han kan tjene sådan der i hvert fald 100.000 på, hvis vi sælger alt. Det er alligevel okay. Altså, det tager heller ikke en halv time, hvis vi alle sammen arbejder sammen. Så det er sådan... Jeg ved ikke, hvad for et level her. Okay, han burde have nogle ting selv. Men det er sådan, det er okay at hjælpe folk med at sælge. Det er ikke fantastisk, men det er sådan... Jeg husker, der engang var en, der sådan... Jeg
tror, han startede ud med at sidde og brokke sig over, og han sagde, at jeg ikke vidste en skid om, hvordan man tjente ordentligt penge, hvis du ikke havde særlig meget. Hvor han sagde, at du skulle hjælpe folk med at sælge, og jeg sagde VIP-missioner. Jeg ved ikke, hvad giver mest? Altså sådan der, for du får, jeg ved ikke, hvad du får præcis. Det er cirka 10-15%, hvis du er i motorcykelklub. Så hvis du hjælper nogen med at sælge kokain, så får du måske 50.000 selv for at være associate. Det tager måske 20 minutter, 40 minutter. Og det er det cirka det samme, ikke? Nej, ikke 20 minutter. 40 minutter. 20-30 minutter, mener jeg. Ikke 20-40. Du kan ikke sælge på 40. Afhængig af, hvordan du sælger, måske. Så nogle gange ned til 10, ikke? Og sådan lidt, det er den bedste måde at tjene penge. For det er vel cirka det samme som CEO eller VIP-missioner. Bortset fra, at du ikke styrer det selv, så det er sådan lidt... du kan ikke rigtig kontrollere, hvornår du kan tjene penge. Det er sådan lidt ærgerligt. Og så også, at altså, for en VIP-mission kan du tjene op til... 35.000 på et kvarter eller et eller andet, ikke? Det er ikke fordi det er dårligt. Jeg ved ikke, ham der på den orange oppressor, hvor han flyver heldigvis ikke hen til. Men det er dejligt at se, at ham der faktisk hjælper, fordi det gør det væsentligt hurtigere. Så skal vi nemlig, fordi ellers skal jeg jo køre dobbelt distance hver gang, jeg afleverer en. Jeg ved ikke lige, hvad ham der laver, om han er stok. Jeg ved ikke, hvordan man kan køre sig selv stok på en motorvej, men der er selvfølgelig nogle mennesker, der er kreative. Kan også være, bare lige står i FK. Nej, han står bare lige i FK. Okay, der er 5 waypoints i alt, så vi skal gerne nå at lave hver på 6 minutter. Nu har vi sådan snart brugt 6 minutter. Ej, det er også bare typisk. Nu har jeg jo været hjemmesendt. Jeg ved ikke, hvor længe, vel? Altså sådan der, siden december. Jeg har ikke rigtig været i skole. Jeg har været i skole én gang siden dag, da vi blev lukket ned, ikke? Og så er det bare sådan den fucking uge, vi kommer tilbage. Der er terminsprøver. Jeg vil bare hellere sidde og lave... Men det er bare fedt at sidde og lave terminsprøver derhjemme, fordi sådan der, så der har du ikke sådan nogle vagter der rundt, og så er du ikke bange for sådan der... Og gør et eller andet, du ikke må sådan der kigge hen på nogen eller et eller andet. Man har bare lidt mindre nøj på, når man sidder derhjemme, ikke? Ej, han kommer nu, smuk nok. Og så er det den fucking uge, vi skal... Altså... Også bare fed måde at komme tilbage på, sådan der. Det var det også sidste år, kan jeg huske. Det var lige den uge, hvor at, nedlukningen sluttede der i sidste sommer. Det var også fucking terminsprøve. Og det er ikke bare fordi, at skolen tænker, så tager vi terminsprøve nu, når vi er tilbage. Det er bare, at vi har ligget der i skemaet i flere måneder, og så lige den uge, hvor vi kommer tilbage. Så det er sådan... Nå, okay. Jeg er faktisk ikke engang så langt bagud ved tidsplanen. Fordi, altså selvom at det er 2 hours 6 minutter, det her, vi er faktisk ikke engang færdige med checkpointet nu, der er lidt ikke af de andre tæt på hinanden. Så sådan, det her, det er det sådan længste stretch, man lige skal køre. Og jeg tror, nu skal vi... 1000 IQ. Nu skal vi lige beskytte området her. Mod Meriwether. Det er ikke første gang i tag, man skal dræbe Meriwether. Det bliver heller ikke sidste gang i tag, man skal dræbe Meriwether. Men det er det, vi skal. Jeg håber ikke, jeg kommer til at ramme noget, der ikke må ramme. Nå, det tror jeg var det. Og så kan vi køre videre. Lad os ikke se. Den her, den er kun, ja, den er kun 3 km væk. Ikke? Det er sådan under halvdelen af 40. Så nu får jeg i hvert fald lidt over 200.000, hvis det er sådan, det bliver. Det er også fint nok. Altså, penge er penge. Men jeg vil hellere have 1 million, end jeg vil have 200.000. Jeg tror også bare, det er sådan der, at hvis du ikke når at sælge det hele, så forsvinder, altså, så er det bare sådan, så som om der er nogen, der har sprunget det. Det synes jeg er lidt skæmt. Der synes jeg, man burde have det. Der, altså, fordi, det er ikke fordi, at det ikke længere er noget værd, det man har. Altså, det, jeg synes bare, det burde sådan der komme tilbage i ens inventory, eller et eller andet. Helt stolt af, at der ikke er nogen, der springer. Normalt, jeg laver altid de missioner sådan der, det er også grunden til, at jeg ikke har solgt i lang tid. Altså, tømmer jeg serveren, så er det kun mig derinde. Det kan man, der er forskellige måder, du kan gøre det på. Eller, det, et eller andet sted, så er det forkert at sige tømme serveren, for så lyder det som om, at du smider alle andre ud. Virkelig, så smider du dig selv ud, sådan, så du kommer til at være alene i en server. Whatever. Nå, men nu skal vi lige trykke E her. Jeg ved ikke, om jeg kan spawne presseren allerede. Og så sådan der, så skal du gerne være de der 3-4 mennesker til at sælge, ikke? Og det er sjældent, du er det i en alene server, så det er sådan lidt... Til gengæld så får du lidt ekstra procent, hvis du faktisk lykkes i at sælge i en alene server. Eller en server med andre spillere. Så får du 1% ekstra per spiller derinde. Til gengæld, hvis der er nogen, der når at springe noget, så er det så bare ikke så fedt. Og du sindssygt, den er meget liv, den der. Så har den så til gengæld ikke længere. Sygt nok. Jeg synes, der var en af dem, der forsvandt. Eller er det bare mig? Nå, der er en, der er inde i en. Idiot. Nu er der en eller anden gul stodder, der er lige lov tæt på. Nå, men det vil sige, det, nu har jeg tjent 400.000. Cirka lidt mere end det. Så det skrider fremad. Nu begynder jeg næsten at kunne købe en bil for de penge. Ej, det tror jeg lige, det sidste, jeg gør. Det er lige, at jeg skal have tunet den der bil, ligesom jeg gjorde sidst. Jeg ved ikke lige, om jeg skal bruge min video til at assistere mig selv, om jeg kan huske det.
Eller så kan jeg bare lave, hvad jeg synes er pænt, I guess, igen. Og så solgte den gamle, for det tror jeg, jeg tjener penge på. Hold kæft, jeg håber ikke, at ham, der han prøver at skyde os ned. Luksus nok. Der findes to spillere, der prøver en oppræser. Der findes dem, der... Eller en Sparrow. Prøver han at skyde os ned? Det tror jeg, han gør. Sparrow er ellers pisse dårlig, så det bliver ikke et problem at skyde ned. Føler man lidt væk fra den der. Prøv at gøre noget. Ja, det gør han. Det er sådan her, man dealer med en Sparrow. Det er ikke så svært. Det er lige før, at jeg kan crashe serveren nu. Og så vil jeg sådan kunne nå at sælge alene, men de skal også lige nå at have deres penge. Grunden er bare, at nu er ham der ret tæt på, og det er lidt ufedt, og det... I hvert fald er det en helikopter, der skyder på os. Ja, det er det. Sådan der. Han har en fucking oppressor. Oh my god. Åh, jeg bliver nødt til at gøre det her. Fordi det er simpelthen... Jeg beklager til dig, der prøver at hjælpe, men jeg vil så gerne have mine penge. Ressourceovervågning. Please, kom nu, din fucking firkernede pisprocessor, mand. Okay, fortsæt, stop. 7. Og fortsæt, fortsæt, og... De er alle sammen intakte, sygt nok. Jeg beklager sig, at der ikke lige fik sin 100.000. Det er faktisk lidt, jeg gider ikke miste fucking 600.000. Nå, vi havde faktisk aldrig... okay, det var 400. Ja, jeg burde næsten ikke have gjort det. Det var bare refleks, det der, okay? Fordi nu kunne jeg godt nå det. De burde næsten have fået deres penge. Jeg ved ikke, om de gjorde det for pengenes skyld. Nu tænker jeg bare sådan... Fuck det, gjorde det gjort. Til gengæld så... Ja. Og det der, det kan jeg sagtens nå. Fordi det er kun lige de første, man lige skal have. Men det er typisk, jeg forstår ikke sådan nogle spillere der. Han får ikke noget ud af at smadre det. Det er bare sådan et, jo, han har fået $6,000 eller et eller andet. Altså GTA, ikke? Det viser bare, at der er utrolig mange mennesker, der er nogle fucking idioter. For at sige det mildt. Altså sådan nogle møgstodder. Og så er der nogen, der siger, det er jo bare et spil. Ja, det kan godt være, det er bare et spil, men alligevel, altså sådan... Hvis du spiller legit, så ved du godt, hvor svært det er at grinde. Eller det er ikke svært, men det er tidskrævende, utroligt tidskrævende. Hvis du så har haft din bunker til at stå der og koge i, det ved jeg ikke, hvor lang tid det tager, 15 in-game timer eller et eller andet, før den er fuld. Det er ret lang tid alligevel, ikke? Altså sådan der, så er der en eller anden idiot, bare fordi han keder sig, der tænker, jeg skal smadre ham. Altså, jeg ved, der er mange, der sidder og ser den her video, der gør det. Og det synes jeg ikke, I skal. Jeg synes, man er en fucking narrøv, hvis man gør det. Jeg kan også huske, at jeg lavede på et tidspunkt på en gammel kanal, sådan et, at enhver køb på et Hydra, hvor de var sådan der, like, og det var dengang, hvor at Hydra, altså der fandt det ikke oppressors eller noget som helst, så Hydra var det bedste køretøj, du kunne have til at grieve-agtig. Og der var jeg også bare sådan der, like, det her, det er det bedste køretøj til at grieve, men hvis du gør det, så er du en fucking idiot, og du burde ikke spille det her spil, og du fortjener ikke at spille det her spil, fordi det er sådan lidt, det er pisirriterende. Det var der mange, der dislikede for. Men det holder jeg sgu ved. Altså sådan, en ting er, okay. Det vil sige, der er forskellige kategorier af grief. Der hvis du bare render rundt og skyder folk, der ikke rigtig laver noget. Altså bare sådan, man er deres egen business. Det, jeg gør det ikke selv, men det er sådan, det er okay. Fair nok, I guess. Altså hvis ikke de er i gang med noget vigtigt som at sælge eller et eller andet. Det har jeg ikke så stramt med. Men hvis man sidder og fucker folk op, der sidder og laver cargo, og endnu værre sælger cargo. Så bare sådan lidt. Hvorfor? Du får ikke noget ud af det. Så gengæld så spiller du mange timer i en eller andens liv. Altså det... Altså jeg har sådan... Mit moralske princip i livet, det er, at man skal ikke gøre noget mod andre. Sådan der. Tag noget fra andre. Eller sådan set bare gøre noget mod andre, som de ikke har lyst til at gøre mod sig selv. Det er sådan, hvis man følger det, så er man et godt menneske. Basically. Og det gør de selvfølgelig ikke, kan man sige, hvis de smadrer folks ting. Jeg ved ikke, om jeg lige skal lave den her. Jeg kan ikke lige svare ham der lige nu. Kom nu. Kom nu. X. Jeg skal der. I'm gonna shit down your neck. Bare sådan lidt. Ja, okay. Kort proces. Nå, det var en insurgent, det der. Selvfølgelig også synd for Meriwether, jeg dræber. Men det kan jeg selvfølgelig også godt se. Nej, det tæller ikke i. Der er mange. Jeg tror ikke, der sker noget ved at dø. Det er bare irriterende, hvis jeg gør. Men nu fik jeg helikopteren, det var den sværeste. Nej. Eller, det ved jeg ikke, om det var. Men det er i hvert fald en, der kan... Insurgency er heller ikke fed. Jeg
skal lige skyde dem ned, før jeg kan svare dem der, for jeg vil helst ikke dø. Oh my god, kan de ikke bare stå stille, så jeg kan dræbe dem? Altså, så vær da lige flink i det mindste. Altså, hvis I selv med bruger og presseren selv hele tiden, ikke? Altså, man er kinda tvunget, og nu er der løbet selvfølgelig topskud. Man er kinda tvunget til at bruge den, fordi det er, sådan, det er bare det bedste køretøj til rigtig mange ting. Men hold kæft, hvor er den irriterende til folk, der ødelægger spillet ved at grieve. Det er bare sådan, den er pissesvær at skyde ned, fordi den har flares, og den fylder ingenting. Så det er sådan lidt, hvis du er et jetfly og prøver at skyde ned med kanonen, så skal du være rimelig skilled pilot. Altså, så skal du sådan, og skal du vide, hvad du laver, ikke? Og du kan bare spawne den hvor som helst, når som helst, og du kan bare tage rundt omkring alle steder. Det er bare det sygeste griefer køretøj. Og på at de kan jo ikke bare tage det ud af spillet. Altså, der tror jeg også, at der vil komme rimelig meget sådan backlash på det i hvert fald, fordi der er jo folk ligesom mig. Altså, jeg vil have det fint med den. Hvis den bare bliver fuldstændig fjernet, det vil være fint med mig. Men der er jo også ret, altså til folk, der grinder, det er sådan en af de køretøjer, man bruger mest. Så. Altså, ikke så, jeg bruger den hele tiden. Det var faktisk penge til ham, det der. I det mindste har jeg fri på mandag på grund af terminsprøven, men jeg skal bare sidde og forberede mig til det der match, fordi jeg synes, det er sådan lidt scam egentlig også, altså sådan der, fordi man er besluttet inden for ministeriets side, at det er okay, folk er ikke parate til en skriftlig matprøve til afgangseksamenerne, men så alligevel, så jeg synes vores skole, vi tager sgu da bare ind til terminsprøve i stedet for at basere langt største delen af årskaraktererne på den. Det var sådan lidt, nå ja, okay. Ah, man kan sige, at forskellen er vel så, at læreren selv vælger, hvad for nogle opgaver, at han vil give os, så det, han ved det noget, vi sådan kan finde ud af. Det ved jeg ikke, om det må vi se, jeg tvivler. Spawner min og presser bare, nej, okay, jeg spawner den selv, det tænker jeg ikke engang. Nå, men jeg har næsten solgt det hele nu, så i hvert fald tak til ham der Adam for også at hjælpe med. Nu når han ikke fik penge også. Jeg kunne i hvert fald ikke have solgt det hele alene, der kan du kun også til cirka halvdelen, fordi det der, hvor du lige skal, så skal du køre 7 km, eller 2 personer for den sags skyld. Og så skal du flyve 7 km tilbage, og så køre 7 km der til starten. Det er bare sådan, at det kan man ikke nå, tror jeg, mener jeg i hvert fald. Jeg synes, jeg har prøvet. Måske hvis det er ultra effektivt eller sådan noget. Der pænt godt landet det der. Jeg synes faktisk, altså sådan, okay, jeg tror faktisk også, det er den korteste periode, der er mellem ferier. Er det ikke? Ja, det er måske juleferie og vinterferie. Men jeg synes virkelig, det var vinterferie lige før. Altså, du kunne sige til mig, at det var vinterferie for 3 uger siden, og så havde jeg tænkt, nå ja, altså sådan der, uden sådan at tænke for meget over det. Det var det bare ikke, bare så længe, før. Jeg synes, tiden, mens man er her i det her lockdown-pis, det bare går så skide hurtigt, for der sker ikke noget. Der er ikke nogen variation i ens hverdag. Det er bare sådan, stå op, sidde foran computeren i skolen. Du kan jo lige, eller du må gerne gå ud, men det er sådan, det er ikke lige anbefalet lige frem, ikke? Og det gør jeg også nogle gange. Jeg er det samme med mine venner indimellem. Men jeg synes bare, det lyder simpelthen for ens formel, så man føler ikke rigtigt, at sådan, altså, jeg synes, tiden går voldsomt hurtigt. Jeg tror ikke, jeg har bare været det mest røvsyge over mit liv, tror jeg. Ah, det ved jeg ikke, nej, nah, det er jo kind of, det skal mindre end der pulker. Og jeg fik også ham i gunneren, eller gunneren hedder det, tænker jeg ikke over. Åh, der var han. Det er lidt upraktisk, han kører det op, og jeg ikke har min egen oppresse, jeg tager ikke smidt om A, så falder han bare ned og dør. Det kan jeg ikke være bekendt. Du har allerede sørget for, at han ikke fik sin 100.000, fordi der var en eller anden idiot, der prøvede at grieve os. Som gjorde, at jeg må leave. Eller, som gjorde, at jeg leavede. Jeg behøvede ikke. Altså, der er ikke noget, man skal og ikke skal. Der er bare konsekvenser for det ene og det andet. Jeg kunne bedre lige den her konsekvens, at jeg fik pengene, og han ikke gjorde, fordi jeg er sådan egoistisk svin. Ej, hvad kan jeg sige? Væsentligt flere penge, som jeg mistede på ikke alligevel, hvad han gjorde. Og jeg sådan der. Så, ej, hvor fint. Og det går bare direkte i bankkontoen. Nå, men jeg tænker, det var så det. I forhold til at sælge. Jeg er ikke færdig for i dag, bare roligt. Jeg skal også lige nå, og jeg vil gerne se, om jeg kan sælge min Comet SR. Altså, det er ikke så meget ud af at tune det på video. Men fordi I har set det før. Nu ved jeg faktisk ikke, hvilken der vil. Jeg tror, at det der, det var min gamle. Jeg tror egentlig ikke engang sådan der. Er der nogle missioner i det her gunrunning, hvor du får politiet efter dig? Jeg tror, det er sådan en mening, at det skal virke lovligt. Ej, jeg havde jo nok glemt mig så kæmpe, så fra. Fuck, det er helt glad. Jeg kan ikke huske, hvad jeg købte den her, for jeg tror godt, at jeg kunne sælge den og så lige få et par 100.000 i overskud. I forhold til, fordi hvad koster det at tune en bil? 300-400.000 eller sådan noget, tror jeg ikke engang, det gør. Eller skulle jeg lige have kørt fra der. Ja, okay, det var fedt, det der. Så altså, hvis jeg lige kan få en 600.000 tilbage for den her, jeg ikke engang husker, at jeg købte den for. Altså, så får jeg jo lige lidt i overskud. Man kan sige, et par 100.000 i overskud, det er trods alt, altså, det er da okay. Det er jo ikke,
Det er der penge, det er det, jeg prøver at sige. Jeg er egentlig meningen, at jeg skulle have lavet heist-video den her weekend. Nå, jeg bliver ved med at rulle på julen. Men fjerde skulle lige sommerhus, og de der gamle heist, de bugger, så jeg kan ikke starte dem. Så ikke kan fjerde, det er smukt. Jeg tror måske godt, jeg kan, når jeg har spillet alle fem finaler, og det har jeg ikke endnu. Nå, lad os se. Hvad kan jeg få for den? Og igen, grunden til at gøre det her, det var fordi, jeg vandt den i casinoet. 800, ja, det er pengene værd. Så nu tuner jeg den bare igen, og så får jeg lige 500.000 ekstra i overskud. Så det er svært til, at jeg lige spinder 500.000 i casino jul. Det synes jeg er fair nok. Det kræver bare lige lidt arbejde. Så har jeg min Commodus her. Og så laver jeg en lige pæn igen. For normalt, der sælger jeg aldrig biler. Det er utrolig mange, der gør, at de så køber de nogle biler, og så sælger de dem igen efter lidt tid, så køber de nogle nye. Så det er bare sådan lidt, ja okay. Men så bare, jeg kan bedre lide at sådan der, have en samling, ikke? Altså se. Antallet af biler vokser, og til sidst bare sindssygt mange biler, hvor folk tænker, wow, inklusive mig selv. Jeg kan ikke huske, hvad jeg valgte den der. Gør det bare for det der. Jeg kan ikke engang huske det meste af det her, nu gør jeg bare, hvad jeg synes, jeg gjorde. Jeg kan ikke huske, var det ultrablå, eller jeg tror, det var racing blue, jeg havde den i. Nu kan jeg ikke engang huske det, fucking idiot. Ja, det var det. Ja, den passer langt bedre i racing blue end ultrablå. Og så secondary var sort, carbon black, for at være lidt mere præcis, tror jeg. Spoiler, den fjernede jeg, og suspension tog jeg ned, og transmission tog jeg op, og det giver selvfølgelig også med turbo. Og så kan jeg ikke huske, om jeg blev enig med mig selv om, at det der var fede fælge eller ej. Eller også to af de der, det kan jeg ikke huske. Jeg kan selvfølgelig hurtigt finde ud af det. Ej, de fleste af de der er altså også pisse grimme. Ej, det vil gerne farve med, vi tager, ej, de ser også grimme ud, de der. De der, de er til gengæld pæne. Og så skal de være skudsikre, og ruderne skal være sorte. Nej, der har jeg den cirka, som jeg havde den før, ikke? Yes, så det var da lige lidt ekstra penge på kontoen, vi fik i dag. Jeg startede med, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg startede med. Jeg tror, jeg har tjent cirka 1,5 million på, det ved ikke, hvor langt jeg har optaget, en halv time eller sådan noget. Det der alligevel også lidt. Så det er stille og roligt. Jeg sidder bare her, jeg er faktisk lige vågnet. Det var sådan en dårlig idé at optage lige efter, jeg har stået op. Fordi sådan der, altså, jeg er lidt mere smadret. Men jeg synes, det var hyggeligt nok sådan at tjene penge. Det er sådan en hyggeting. Jeg fik snakket lidt og sådan noget. Det er ikke sådan, jeg ikke vidste, hvad jeg skulle sige. Så det er altså noget. Men nu har han skulle prøve med tank til synlæderne. Fanden er det facility. Jeg tror måske hende sådan, jeg overvejer også at optage en video nu her, fordi så har jeg mere tid i morgen. Slap dog. Og man kan da skabe rimelig meget ild af eksplosioner på ikke særlig lang tid. Det er hvad der giver ham. Jeg har faktisk lidt, hvis jeg ville, så kunne jeg ringe efter min anden tank. Jeg tror bare, jeg stopper videoen nu her. Jeg vil først ikke engang være der på tilbud, men det overvejer jeg. Jeg tror, at jeg laver en 200 biler video nu her. Jeg håber jeg ikke lige, han... lad være med, oh my god, fucking piss. Så er der fandme tank brothers her, man. Bortset fra, at jeg kører den primitive lortetank i forhold til ham. Alligevel noget af et våbenarsenal, man har, hvis du har to tanks. Og et par bombeflyer. Jetflyer, jeg ved ikke hvad. Det er jo spændende, det han laver der. Nå, men i hvert fald, jeg smutter nu, så I må hygge jer. Og ellers, der siger hihi, og sådan noget der, det kan ikke være noget med.